Så er vi klar til kaninvæddeløb 2014. Der er 20 start fra Silke. Kan vi få Silke under kontrol? Det er godt. Skynd dig, Anna. Hold fast i kaninerne. Starten går lige om et øjeblik. Alle på pladserne. 3, 2, 1, go! Øj, der er fart på Bella. Der er fart på Bella. Og Bella stopper lige på mållinjen. Bella sidder på mållinjen. Vil Bella videre? Oliver kommer. Oliver kommer i den anden side. Og Oliver har vundet. Bella stoppede lige på mållinjen. Det går ikke. Hvem sidder bagerst? Det gør Sonja. Hun har løbet helt baglæns ud af banen. Skynd jer at fange jeres kaniner, så vi kan komme til præmieoverrækkelse. Det var Oliver, der vandt, fordi Bella blev stående på mållinjen. Ja, men Sonja, hun var endnu længere bagud. Hun løb den forkerte vej.